Ved du, at man har slettet navnet Israel i en ny oversættelse af det nye testamente? Ja, du hørte rigtigt. Man har fjernet navnet Israel. Bibelselskabet har netop udgivet en ny oversættelse af hele Bibelen på nudansk. Man kalder den for Bibelen 2020. Den gamle i del af oversættelsen, som nu hedder den gamle aftale, er ny. Derimod kom første udgave af det nye testamente på nudansk, som man nu kalder for den nye aftale, helt tilbage i 2008. Den har man så revideret, for nu udgik den sammen med den gamle aftale i Bibelen 2020. Målet med Bibelen 2020 er en oversættelse, hvor man i højere grad lægger vægt på at få meningen i bibelteksten frem, snarere end at holde sig strikst til grundtekstens ordlyd. Oversætterne skal altså ikke alene oversætte teksten. De skal også give deres bud på, hvad meningen i teksten er, og formidle den i et nutidigt sprog. Alt sammen for at gøre den lettere at forstå for nutidens læsere. Og det er et rigtig godt og vigtigt projekt. Er det så lykkedes med Bibelen 2020? Langt hen ad vejen, ja. Når det gælder sproget i Bibelen 2020, er at den er bestemt lykkedes. Den er holdt i et flydende og let forståeligt nudansk. Den er en fornøjelse at læse. Den er helt som en nudansk oversættelse skal være. Når det gælder indhold, er væsentlige ting desværre gået tabt undervejs. Men det skal ikke gå i dybden med her. Dermed vil jeg nævne noget aldeles overraskende ved Bibelen 2020. Man har fjernet navnet Israel overalt, hvor det forekommer i den nytestamentlige del, altså i den nye aftale. Allerede da første udgave af den nye aftale kom i 2008, var navnet Israel væk. Men trods kritik af det, har Bibelselskabet ikke ville revidere eller ændre oversættelsen på dette punkt. Navnet Israel forekommer ellers mere end 60 gange i det nye testamente. Det bruges både om folket Israel og om landet Israel. Men i den nye aftale har man valgt at omskrive navnet Israel til jøderne eller jødiske, eller ganske enkelt helt og slet det. For eksempel fortalte evangelisten Matthæus, at Jesus på et tidspunkt siger til sine disciple, at de ikke vil nå igennem alle Israels byer, før menneskesønnen kommer. I den nye aftale er det blevet til, at I når igennem alle jødiske byer, før jeg, menneskesønnen, kommer. Israels byer er blevet ændret til jødiske byer. Men hvad gør man så de steder i det nye testamente, hvor navnet Israel entydigt henviser til landet, altså til området, der bærer navnet Israel? Man gør det samme. Enten omskriver man navnet, eller man sletter det helt. Det har man fx gjort i beretningen om, at Josef og Maria måtte flygte til Ægypten, da Jesus var blevet født da det var sikkert for den lille familie at vende tilbage til Israels land igen, skriver evangelisten Matthæus, at Josef tog barnet og dets mor med sig og kom til Israels land. Men i den nye oversættelse tager han ikke Jesus barnet og Maria med tilbage til Israels land. Han tager dem bare med hjem. Navnet Israel er ganske enkelt udladt. Den nye oversættelse er konsekvent i denne omskrivning eller udladelse af navnet Israel. men en enkelt undtagelse. Nemlig et sted, hvor der citeres direkte fra det gamle testamente. Gør det teksten lettere at forstå, når man fjerner navnet Israel? Og kommer meningen tydeligere frem ved det? Selvfølgelig ikke. Årsagen til, at man har gjort det, må være en anden. Og det vedgår oversætterne faktisk. De har tidligere fortalt om deres overvejelser bag beslutningen. De har sagt, at navnet Israel hverken i det gamle testamente eller i det nye testamente bruges som geografisk betegnelse for det, vi kender som Israel i dag. Men det er ganske enkelt forkert. Det gør både det gamle testamente og det nye testamente. Og til med Mishnah bekræfter brugen af navnet Israel om landet. Det har en rabbiner for nylig fortalt mig. Oversætterne har også begrundet udladelsen eller omskrivningen af navnet Israel med, at da Israel i Bibelen ikke er det samme som den moderne stat i Israel, så vil læseren have svært ved at skelne mellem den bibelske og den moderne betydning af ordet. Men så er det jo underligt, at man ikke er nået til samme konklusion, når det gælder navnene Ægypten og Libyen. De to moderne stater, Ægypten og Libyen, der også har oplevet lidt af verden igennem historien, er mig bekendt heller ikke identiske med det Ægypten og det Libyen, vi kender fra Bibels tid. Men ifølge den nye aftale, der tog Josef og Maria godt nok til Ægypten, men de tog ikke tilbage til Israel. De tog som sagt blot tilbage. Efter eget udsagn, så har bibeloversætterne altså ønsket at undgå, at læserne af den nye aftale skulle få den tanke, at der er en sammenhæng mellem det bibelske Israel og den moderne stat i Israel. For det er der ikke efter deres mening. Men det er jo deres personlige teologiske holdning, der kommer frem her. En holdning, som mange af os for der er uenige i. Bibelen er en fantastisk bog, og det er en fantastisk vigtig bog. Det er den, fordi den er Guds ord til os. Derfor er det også vigtigt at Bibelen regelmæssigt oversættes, så vi kan læse den på nutidigt og forståeligt dansk. Men det skal være en oversættelse, hvor tekstens mening og ikke oversætternes holdning kommer frem. Derfor er det uforståeligt, at Bibelselskabet igen sender en oversættelse på gaden, hvor oversætternes personlige teologiske holdning til dette spørgsmål skinner så tydeligt igennem og hvor man går så langt som til at fjerne navnet på det folk og det land, som både på biblisk tid og i dag er uløsligt forbundet. Jeg har ikke kunne finde en eneste oversættelse internationalt, hvor man har gjort noget tilsvarende, og den findes næppe. Det her er helt usædvanligt. Og det fremmer næppe lysten. Blandt danske venner af Israel, jøder såvel som ikke jøders, lyst til at gå i gang med at læse det nye testamente på nudansk. Og det er virkelig ærgerligt.